Er du i tvivl om, hvor ofte du egentlig skal ændre i dit træningsprogram? Noget af det sjoveste og mest motiverende, det er faktisk, når der sker en ændring. For eksempel bare en simpel ændring, som fra en close grip pulldown til en single arm pulldown, kan være mere end rigeligt, selvom det faktisk træner den samme muskelgruppe. Så er det skide spændende og motiverende at have et nyt program. Men det er måske ikke rigtig den smarteste idé at skifte ud i øvelserne hele tiden. Desto længere tid du kan have en øvelse i træningsprogrammet, desto nemmere er det også at se din udvikling. Altså fra hvor du startede og til hvor du er nu, og om du rent faktisk har lavet en fremgang overhovedet. Så selvom en close grip pulldown og en single arm pulldown egentlig træner den samme muskel, så er det bare nemmere at rive sin progression ned ved at holde den samme øvelse inde i længere tid. Dog så skifter jeg mere hyppigt ud i øvelser, som ligger længere inde i træningsprogrammet. De øvelser, jeg starter med for en muskelgruppe, er nogle, jeg ikke skifter ud i så ofte. Dem holder jeg måske inde i et halvt år ad gangen. Og ved øvelser, der ligger lidt længere ned, det kunne være en pullover, jamen så er det mere pulloveren, jeg skifter lidt mere hyppigt ud, måske hver anden tredje måned, og close grip pulldownen, jeg skifter ud hver 6. til 9. måned.